That's helt dog! Ja, hun kunne ikke engang skubbe sig. Vi skal have et forspring, vi er kvinder. Lige berettigelse, den gælder kun nogle gange, hva'? Ja, okay. Kvinder har fået ret. For jer. Det skal passe. Ja, okay. Nu skal det ej. Nej. Du er over stregen. Du er smadret. Der er ingen her, der er over stregen. Det var dig. Nej, det tror jeg ikke, jeg er. Nu er du væk. Jeg må starte. Så skal det være lidt længere. Det er det på kørestolsmanér. Nej, det er simpelthen snyd. Det skulle jeg også have gjort. Jeg må ikke skide på De er piger, de er dumme oven i hovedet. De må gerne. Okay. Hvad spiller? Fordel. Vi er parate. 3, 2, 1, start. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Jeg tror, når Frank kan punktere. Sådan ud. Martin er god. Martin pikker. Der er noget galt med det, Julia. Hvor er du? Jeg har smadret det fuldstændig. De smadrer det fuldstændig. Hvor er pitten henne? Det tager 2,5 sekunder at få skiftet dæk. Nej, det er kast. William, vi gør lige din brætbro. Nå, kom her. Kom bare, Bjørn. Det er ikke derfor, det er fordi, du trækker. Det er fordi, jeg er Mads Peter trækker. Hørte du det med Peter? Du er også en prinsesse. Jeg tror, julen for lag med Nej, vi skal have en tur til. Frank og dem. Vi går efter en sikker tredjeplads. Så er vi ikke over stregen nu. Kom der. Ja, er vi over. Over. Slut. Er du punkeret igen? Jeg skal i pit. Det er godt. Nej, hvis du ikke selv kan køre i pit, så går du ud. Ja, du er den lyn tung, hvad er